Slog du ham ihjel? Eller hvad? Hvis du gjorde, så skal du sige det nu. Stopper du kraftet med det der? Det vil godt være venlig at tale pænt. Du tror, at du kan komme med dit kaptajn og blive væk, og så er alt godt, ikke? Har du nogensinde manglet noget? Ja. Dig. Så den kraftet må også bare være god. Hvad? Med den kan du tage med efter barnebogen. Det skal bare være den bedste og den dyreste. Og så ned fra guldbæren. Selvfølgelig. Det er en aftale, kaptajn. Undskyld. Kasper. Sit down. Can I come to your performance on Thursday? Seeing as I am the star. Er det ikke det, du tænder på? Er det ikke det? Jamen, der er fuldstændig opslugt af dig. Som jeg tager dig med vold, hvis det er, du ikke må have ret. Er det ikke det? Er det sådan, du tænder på det for? Sådan rigtig hårdt og brutalt. Er det ikke det? Ja, det er også en del af min sexuddannelse. Skal vi ikke tage os uddannelse? Er det derfor, du fikser legehus? Du nævner kraftedeme ikke min søn! Hvad fanden vil du have fra mig? Hvad fanden vil du have? Sig til mig, hvad du gerne vil have! Fik du ikke nok dengang, eller hvad? Sig det til mig!